især det første afsnit af min julekalender. Det her, det bliver en 12th phase of Christmas, eller hvad man kalder den. Selvom der faktisk kommer mere end 12 afsnit. For i dag, der laver den her intro-video, og så kommer der 12 negledesigns, altså 2., 4. og så videre, indtil den 24. Og den 25. december kommer der fraklips, og den 26. kommer der behind the scenes. Så det er lige 15 afsnit, men jeg tror, I forstår, hvad jeg mener. Men min julekalender, den kommer altså ud hver anden dag fra i morgen af kl. 10. Og så kommer der så ellers 3 videoer i træk den 24., 25. og 26. Så ja. Yeah. Men alle videoer kommer ud kl. 10. Men det var i hvert fald alt for den her korte introduktionsvideo til min julekalender. Og så ses vi egentlig bare i morgen. Hej. Og ja, jeg har brugt outroen fra min sidste julekalender, fordi ja, det har jeg bare. Så vi ses i morgen.